Regeringen og Kommunernes Landsforening er enige om en ny økonomiaftale, der sikrer 17,8 milliarder kroner til anlæg i kommunerne i 2019. Der har parterne netop offentliggjort på et pressemøde i Finansministeriet. Aftalen glæder KL-formand Jakob Bundsgaard, S. Vi har kunnet lande en aftale, der sikrer, at vi har mulighed for at give en værdig pleje af vores ældre. Samtidig har vi mulighed for at afholde de anlægsudgifter, der er nødvendige for, at vi kan vedligeholde vores daginstitutioner og skoler, og vi kan lappe hullerne i vejen, siger han. Læs også, første gang i årevis, kommunerne overskrider budgettet. Økonomiaftalen betyder også et løft af den kommunale serviceramme på 1,7 milliarder kroner. Penge, som kommunerne kan bruge på at drive børnehaver, skoler og plejehjem. Derudover er der frigjort yderligere 600 millioner til velfærd, oplyser parterne. Udligningsramme på kommuner får økonomisk håndsrækning foruden penge til anlæg og drift i kommunerne har parterne også aftalt overgangsordning for den udligning, der finder sted mellem kommunerne. Ordningen gælder for 2019 og 2020 og skal kompensere de kommuner, der bliver hårdest ramt af, at der ikke er lavet en ny aftale om kommunal udligning. De får et tilbud om likviditet fra staten, mod at de ikke hæver skatterne, siger finansminister Kristian Jensen, V. Ifølge finansministeren drejer det sig om 27 kommuner, der bliver ramt på pengepungen, fordi ændrede kriterier betyder, at de skal af med flere penge. Læs også, minister satser på aftaler om kommunal udligning i 2019. Aftalen betyder også, at der etableres en såkaldt tilskudsordning til at understøtte skattenedsættelser i den enkelte kommune for samlet set 250 millioner kroner til næste år. Regeringen har også aftalt en målsætning om nedbringe sygefravær i den offentlige sektor, samt en målsætning for effektivisering og professionalisering af offentlige indkøb med kommunernes forhandlingspartner, KL, hedder det i aftalen. Kommunerne havde inden forhandlingerne begyndt bekrævet at få 21 milliarder til anlægsinvesteringer med henvisning til, at der er et større efterslæb med at få renoveret skole og lappet huller i vejen. Nu får de 17,8 milliarder til den opgave, hvilket er et løft på 800 millioner sammenlignet med aftalen fra sidste år.